For hvad? Det, der skal ske nu, er, at vi skal til ugens pip. Jeg har fået tilsendt den her pip af Bjarne. Jeg ved sgu ikke, hvad det her er, men det er voldbladet, fordi når der er, man har røget på den, så kan man varme æbleskiver heroppe. I kan se, der er sådan nogle her, så kan man holde æbleskiverne varme, når man har fået æderne. Kæft, hvor den larmer pipen. Jeg siger til dem, mand. Hallo, kan du ikke lige komme over og fyre op? Det skider jeg på. Du får 5 bonghoveder, mand, fordi at... bare jeg havde de æbleskiver, der kunne være heroppe i den der nu, mand. Og bare havde 6 æbleskiver, mand. Hvad sagde du? Skal der knytter? Og hvad? Hvem er du? Jeg er verdens største rockstjerne. Jeg hedder Thomas. For hvad? Jeg er kommet for at købe noget has. For hvad? Kan du lukke til varerne først? Det er en god slasker. Det er brun Ballerup. Hvad hedder det? Du skal få den for 11.000. Okay. Jeg har selv givet 40 for den. Hvad siger du til det? Okay. Du kan ikke bare sidde og fedte med varerne. Jeg skal også nå til at have nogle kontanter, ikke? Ja, ja. Jeg skal også have noget at ryge på, mand. Hov, så er du ryge? Hvad? Tak skal du have. Det var der ikke nogen, der så ud. Jeg tænkte på, kan man få de der bukser, du har på i læder? Det er næsten læder. Det er voldblæret. Er det blæret? Det er voldblæret, sagde jeg, mand. Okay. Du skal ikke sidde og spille langhåret. Bare fordi du kommer og handler lidt tjalt, så er der ingen grund til at sidde og spille bred. Det er ikke meget, der ligner et pusterør. Nu tænk på... Det er blevet tid til publikumsrunden. Der er nogen, der har... Nå. Slapper du lidt af. Hvad siger du til? Hvad skal du med pøkhuden? Hvad? Du er rigtig nok blevet bred, dame. Nu sker der for dig, man. Kan du ikke lige lægge dig ned og slappe lidt af? Hvad siger du til det? Hvad sker der? Hey, slap nu af! Hørte du ikke, hvad han sagde? Han sagde, hvad sker der med pikhuden? Vi har verdens største rockstjerne i studiet, Thomas. Han har lige kørt noget hash af mig. Og nu skal vi se ugens videoklip. Og så i dag skal vi ud og tjekke rygeklubber på Vesterbro. Og jeg vil tjekke 3, og så vil jeg give nogle bonghoveder. Hvad? Vi tager et sved i. Der er ikke meget mange lungesmæk derinde. De får 2 bonghoveder, fordi de har fed lædersofa og adgang til internettet, så man lige kunne tjekke nogle damer, mens man sad og suge. Nu ryger jeg videre til næste klub. Der fik jeg lungesmæk. Det er eddermame den svedigste rygeklub. Men dog var den lidt nedtursagtig, fordi at, de har kun marmorsofaer derinde, så jeg har vold ondt i ryggen. Marmorsofaerne trækker ned, så han får kun et bonghoved. Fede rygelokaliteter, stort 140-tommers fjernsyn, mand, og lædersofaer. Og ja, det får 12, nej, 4 bonghoveder, mand. Skåren er færdig for aften. Håber, vi bliver lige så baske som mig. Hvis I har tid, det har jeg, så kig forbi samtidig næste uge. Ja. Og Thomas, du kigger bare forbi, når du har røget den plade der, så kan du købe en ny.